Velkommen til en Tænkehatten video. I dag tager vi et kig på 10 forskellige drømme, som de fleste mennesker har haft drømt på et eller andet tidspunkt i deres liv. Og vi ser på, hvad de her drømme kan have af skjulte budskaber. Jeps, i dag skal vi nemlig tage et kig på forskellige typer af drømme. Altså, vi har et fokus på handling i dem, da mange faktisk mener, at vores drømme kan have skjulte budskaber og fortælle os ting om vores liv. Drømme fortæller ofte os om ting fra vores liv, som er gemt dybt i vores underbevidsthed, og som vi ikke altid bruger tid på at løse, når vi er vågen. Derfor kan det være godt at have en idé om, hvad ens drømme betyder, så man måske har en idé om, hvad der foregår inde bag hovedet. Dette er selvfølgelig en form for part 2 video til det her emne, da jeg før har lavet en top 5 om lige præcis det her med drømme og deres betydninger. Dog er der rigtig mange drømme, og endnu flere betydninger på de her drømme, så derfor tager vi et kig på 10 mere i dag. Men lad mig da ikke spilde din tid, så lad os komme i gang med videoen og starte listen over top 10 drømme og deres betydninger. På 10. pladsen er drømme om en baby eller flere babyer. Og hvad kan en baby i en drøm betyde, og hvorfor overhovedet drømme om babyer? En baby er egentlig bare et lille menneske, der har uendelige muligheder for at ende som voksen på. Og derfor kan babyer have en ret stor fremtid i møde. Har du nogensinde undret over, når folk har sagt, at et bestemt projekt er som en lille baby for dem? Det giver nemlig ret god mening, for ligesom en baby er et nybegyndende projekt fuld af muligheder. Hvilket ofte er det, en baby i en drøm betyder, nemlig at du står over for et nyt projekt, en ny mulighed, store ændringer, og at fremtiden og den her drømmebaby kan blive formet af dine valg. Samtidig kan barnets eller babyens alder også betyde noget for, hvor længe du har været i gang med den her mulighed, og barnets humør kan måske symbolisere dit. En anden mulig betydning er, at babyen symboliserer nogle af dine mere barnlige sider, så hvis du måske har opført dig lidt barnligt her på det sidste, kan det være, at din drømme prøver at fortælle dig det. Dertil er det meget normalt for gravide kvinder at drømme lidt mere om babyer end andre, da de jo skal til at have en baby, og derfor er det fokuset i deres liv. På 9. pladsen har vi drømme om at komme for sent, eller drømme, hvor du er travlt og er ved at komme for sent. Den her type drøm er en af de mest normale, og betyder ofte, at du føler en form for pres fra omverdenen på dig. Måske fra forældre, arbejdet eller venner. Den type drøm kan også betyde, at du ikke rigtig tror på dig selv, og at du er en smule usikker på dig selv og dine evner. Man kan ofte drømme den her slags drøm, hvis man har en alt for travl hverdag, fyldt med stress og jag, og at man har svært ved at leve op til forventningerne. Derfor drømmer man tit den her type drøm inden store begivenheder, man ikke må gå glip af, som for eksempel eksamener. Det bedste man kan gøre er at prøve at slappe lidt mere af, og ikke stresse så meget, så skal drømmene nok blive, nogle andre. På 8. pladsen er drømme om død eller begravelser, hvilket sjældent er en rar type drøm at drømme, og de er ofte fyldt med smerte, tristhed og dyb sorg. Heldigvis handler den her type drøm stort set aldrig om personen, der dør. Tværtimod handler det mere om, hvad den person repræsenterer i vores egen personlighed. Hvilket vil sige, at en del af din personlighed er død eller døende, og det kan være alt fra en dårlig vane, til noget du ikke gør mere, til at du bare vil ændre dig. Drømmen skal ikke se så meget som en død, men mere en ændring i dit liv, og at du nu er på vej ind i en ny periode i dit liv. Den her type drømme er især normale i perioder, hvor vi udvikler os meget, går fra en periode i livet til en anden, f.eks. et nyt job, ny uddannelse eller måske et nyt hus. På 7. pladsen har vi drømme om at møde kendte mennesker. Har du nogensinde drømt om at møde Justin Bieber, Michael Jackson, Katy Perry, eller måske har du haft en helt anden drøm om at møde en YouTuber, måske Husum, Brohave eller en af de mange fra Mønsterfamilien? Uanset hvad, er jeg lidt ked af, at jeg skal skuffe dig lidt med den drøm. Bare fordi du har drømt det, betyder det ikke, at drømmen siger, at du kommer til at møde dem. Den her type drømme kan ofte betyde to ting. Den første er, at du nok er en fan af dem, eller at du har haft meget fokus på dem her på det sidste. Den anden er, at de kan repræsentere noget fra din egen personlighed, som du måske burde have lidt mere fokus på. Men ofte har du enten set lidt for mange videoer med personen, set personen lidt for meget,
eller bare haft deres musik kørende hele tiden. Og så er det selvfølgelig klart, de hopper med ind i drømmeverdenen også, og tilbringer lidt tid sammen med dig der. På 6. pladsen er drømme om ekskærester, eller en person, du tidligere har haft stærke følelser for. Den her type drøm kan have mange betydninger, og derfor skal man være lidt forsigtig, inden man bare vælger en betydning. At se ens ekskæreste i en drøm, måske snakke med dem, kysse med dem, eller bare være sammen med dem, kan betyde, at du måske savner kærlighed og følelsen af at føle dig elsket. Det kan også være en form for advarsel fra din underbevidsthed til dig selv, om at du måske står i en situation, der minder om en, du tidligere har været i. Hvis drømme om din ekskæreste ofte er der, skal du måske overveje at tage en form for handling og prøve at fikse det, ekskæresten er et symbol på. Det kan være, at du stoppede med at gøre noget, du elskede, efter I ikke var sammen mere, som du måske savner at gøre eller lave inderst inde. Det kan også være et tegn på, at du stadig ikke er helt okay efter det hele. Måske sluttede forholdet dumt. Måske har du stadig spørgsmål. Måske er du ikke helt over, hvordan det hele gik. Hvilket skam er helt okay, og du skal bare tage den tid, du har brug for, til at kunne lægge det hele bag dig. En anden ting, drømme om ekskæresten kan betyde, er en form for usikkerhed. Enten omkring dig selv, eller måske et nyt forhold, du er i. Hvilket er helt normalt igen. Det vigtige med den her slags drømme er at tyde dem rigtigt. Og bare fordi du har kysset med en ekskæreste i en drøm, behøver det ikke betyde, at du savner dem, eller at du vil kysse dem i virkeligheden. På 5. pladsen har vi drømme om sex. Det kan være med alt fra en komplet fremmed til en, du kender utrolig godt. De her drømme er også nogle af dem, vi har en tendens til at huske allerbedst ud af alle vores drømme. Ofte handler det heller ikke altid lige om det at have sex, men mere om en bestemt følelse, vi forbinder med den her person, vi har sex med i drømmen. Derfor skal man ikke tænke, at man er komplet mærkelig, hvis man pludselig har en seksuel drøm om en, man aldrig vil have sex med i virkeligheden. Dog skal det siges, at det også bare kan være, ja, at man virkelig gerne vil have sex, og at det fylder så meget, som man også bruger drømmetiden på at tænke på det. På 4. pladsen er drømme om at dræbe, eller drømme om, at du dræber en person eller måske endda et dyr. Den her type drøm kan være et udtryk for et par forskellige ting, så derfor er det vigtigt at tænke sig om, inden man bare vælger en betydning. Den du dræber kan være et symbol for en del af dig selv, noget af din egen personlighed, eller måske en dårlig vane, som du gerne vil af med. Det kan også være forskellige sider af dig selv, som slås mod hinanden, hvor den ene dræber den anden. For eksempel kan det være, at din pæne side, den søde dreng eller pige, svigermors drøm, dræber din lidt mere rebelske, vilde og unge side af dig selv. Eller måske er det helt omvendt. Hvis det er meget bestemte personer som forældre, kæresten, ens barn eller en ven, kan det også betyde, at du i din underbevidsthed er vred på dem. Måske har de gjort dig noget, som har gjort dig sur eller vred. Selvfølgelig er det lidt voldsomt at dræbe dem bare for det, men som sagt er drømme symboliske, og derfor skal man ikke bare kigge på dem direkte som de er, men finde deres budskaber, symboler og skjulte betydninger. På 3. pladsen har vi drømme om, at du skal tisse, drømme hvor du tisser, eller drømme hvor andre tisser på dig. Alt efter hvilken type af tissedrømmene det er, har det ofte en anden betydning, der kan tolkes på flere måder. Hvis du drømmer, at en person tisser på dig, betyder det, at personen putter en masse negative, triste og dårlige følelser over på dig. Det kan også betyde, at du har mangel på selvværd, og ikke ligefrem føler, at du er noget værd, og måske er du heller ikke så glad for dig selv i sidste ende. Hvis du drømmer, at du skal tisse, men at du ikke kan finde et toilet, betyder det, at du holder noget tilbage. Ofte er det følelser, og ofte er der en god mængde af stress og angst omkring de her følelser, eller måske føler du bare en masse stress og angst. Hvis du drømmer, at du tisser, kan det betyde, at du giver slip på noget, som enten kan være problemer, stress, angst eller andre negative følelser. Det kan også betyde mangel på kontrol over dit liv, hvis du tisser uden du selv kan styre det, eller har valgt at gøre det. Der er også den mulighed, at du skal tisse i virkeligheden, og at du derfor føler, at du skal tisse i din drøm. I det tilfælde, er det en utrolig dårlig idé at begynde at tisse.
På anden pladsen er drømme om slanger. Mange mennesker bryder sig ikke særlig meget om dem, og nogle få elsker dem. Men hvad betyder slanger i vores drømme? Hvis du drømmer om slanger, symboliserer de det ubevidste, vores instinkter og det dyriske i os som mennesker. Slanger er et symbol på vores mere primitive jeg, og har ofte noget at gøre med, hvor meget vi bruger vores primitive side. Dertil skal jeg også lige huske at sige, at hvis man er bange for slanger, kan de også være et symbol på ens frygt og noget, man er bange for. Samtidig kan de også betyde, at der er noget, der er ude af ens kontrol, ligesom en slange ofte er ude for ens kontrol. På førstepladsen har vi drømme om vand, som er noget, der ofte er med i vores drømme på den ene eller anden måde. Meget kort sagt kan man sige, at vand er et symbol for ens følelser. Så hvis man ser et voldsomt hav med store bølger, kan det betyde, at man har store følelser af en eller anden art. På samme måde som hvis der er indespærret vand, kan det betyde, at ens følelser er spærret inde. Og hvis man er ved at drukne i et hav, kan det også betyde, at man er ved at drukne i sine egne følelser og tanker. Så i drømmeverdenen er vand symbolet for følelser, og alt efter hvordan vandet er, kan det fortælle dig noget om, hvor voldsomt eller måske roligt dit indre følelsesliv har det. Så kom vi igennem hele listen af top 10 drømme og deres betydninger. Hvor mange af de her drømme har du drømt, og tror du på, at drømme i virkeligheden har en betydning, eller er det bare tilfældig fantasi? Smid gerne en kommentar med det nede i kommentarfeltet. Og smid også gerne en kommentar med enten din bedste eller værste drøm. Ellers var det alt, jeg havde for denne gang. Hvis du har en videoidé til en video, du gerne vil se mig lave, så skriv det ned i kommentarfeltet. Ellers så må du også gerne smide et like og klikke på subscribe-knappen. Og glem nu ikke lige den lille klokke, hvis du gerne vil se flere af sådan videoer her. Ellers så kan du også følge mig på diverse sociale medier som Snapchat, Instagram, Twitter og Discord. Links til det hele er nede i beskrivelsen. Tak fordi du så med. Vi ses forhåbentlig snart igen, og pas godt på dig selv.